Drennan Specialist Netback. Det er jo sådan back til dit net. Eller hvad? Og det er det. Hvad hedder det? Det her, det er en forholdsvis simpel løsning, men den løser altså nogle sådan lidt trælse problemer i forhold til at slæve KeepNet og din netram og din baitwader og din hvad hedder det, foderbaljer og din foderriddle og så videre. Det sluger den her simpelthen bare i et snuptag, så du har det hele med dig. Der er et par dejlige håndtag, der er sågar en skulderstrop, så du kan have den hen over nakken. Og så har du det hele samlet hernede i. Og så skal jeg lige slå et slag for, at den er jo selvfølgelig gummibelagt på indersiden. Så det vil sige, at dit våde KeepNet og din møgbeskidte foderbalje osv., de ligger ikke og sjavler nede i bunden af bagagerummet, som konen sikkert også synes er rimelig træls, at der lugter af fisk ind i bilen. Så når du er færdig med at fiske, så hører du hele møg hernede i og lyner, og så har du styr på det. Og så skal jeg lige huske at sige, at når du nu kommer hjem, så husk lige at tage tingene op, så de kan tørre, for ellers så får du altså en kedelig oplevelse næste gang, at du skal ud og fiske ved lige helt at sige. Så Specialist Netback fra Drennan af, den er super fed. Ud i butikkerne og kig på den her. Knækkerbræk.